Hej, jeg hedder Ellen, jeg er 13 år gammel, og i dag vil jeg vise jer min hverdag med OCD. OCD er en sygdom, der gør, at du har nogle bestemte tanker og gør nogle bestemte ting. Og det kan være ting, som du egentlig ikke har lyst til, men som du alligevel føler, at du skal gøre igen og igen. Og når man oplever det her, så kalder man det for tvangshandlinger eller tvangstanker. En tvangshandling kan for eksempel være, at man føler, at man skal gøre et eller andet, fordi ellers så sker der noget rigtig, rigtig skidt. Man ved nok inderst inde godt, at man ikke behøver at gøre de her ting, men man har så meget trang til det, at man kan altså ikke bare lige lade være med at gøre det. De tvangshandlinger, som jeg udfører, det er meget med at træde på et gulv forkert. I dag der skal jeg til gymnastik. Til træningen vil jeg rigtig gerne opnå, at jeg træder på en streg, uden at jeg går tilbage og er nødt til at udligne det. Det er rimelig svært lige nu at, sådan at lade være med at udligne det. Så jeg ved ikke, om jeg kommer til at gøre det, men jeg vil gerne give det et skud. Min højre side den er meget sensitiv. Altså den kan jeg virkelig ikke lide, hvis folk gør noget ved. Eller jeg hader, når jeg træder på en streg eller en flise med min højre side af min krop. Nok mest mit fod. Og så kan jeg så gøre det godt igen ved at gøre det samme igen ved min venstre side. Det her det er et eksempel. Så hvis jeg kommer til at træde med højre, det føles vildt ubehageligt. Så. Og så skal jeg træde med venstre for, at det kan udlignes. Hvis jeg ikke udligner, så føles det mega ubehageligt. Og jeg kan slet ikke holde ud at være i min egen krop, for det er helt frustreret og irriteret. Og det er meget ubehageligt. Min OCD fylder virkelig meget i min hverdag. Uanset hvad jeg gør, der er der sådan en lille OCD-ting i det. Jeg har haft min OCD siden børnehaven. Dengang der troede jeg, at alle mennesker havde sådan nogle ting, de skulle gøre. Det er meget udfordrende og kan være meget hårdt at skulle udføre de ting, der er. Man kan blive meget træt af hele tiden at skulle gøre det, og man bliver meget sådan irriteret og frustreret på sig selv, fordi at man skal udligne det. Det, ja, jeg vil klart ønske, at det fyldt mindre. Hvordan tror du, det er her OCD? Skriv det til mig nede i kommentaren. Det vil jeg vildt gerne høre. Noget, jeg også synes er mega ubehageligt, det er, når mit tøj det ligger helt rodet nede i mine skuffer. Så nu vil jeg lige vise, hvordan mine skuffer ser ud, fordi det ligger sådan helt snorlige. Min far han kom op med lidt tøj fra vaskemaskinen, så nu vil jeg lægge det tøj sammen, som han er kommet op med. Nu er vi på vej til gymnastik. Jeg er meget nervøs for, om jeg kan lade være med at udligne. Fordi det har jeg faktisk aldrig prøvet at lade være med at gøre. Jeg vil vildt gerne have den ting til at gå væk med at kunne træde på stregerne. Så jeg bare kan gå helt normalt. Jeg er i hvert fald bange for, at der sker noget slemt, at min krop sådan lukker fuldstændig ned. Det er meget udfordrende sådan at få springet til os at fungere, hvis jeg skal sætte min fod på en bestemt måde. I dag kunne jeg ikke lade være med at træde for en streg, men jeg prøvede at lade være så meget jeg kunne. Det fik sådan helt kuldegysninger. Det var virkelig ubehageligt, og jeg var desværre nødt til at udligne. Så jeg gjorde det ikke, men jeg holdt ud i lidt tid. Men det kan være, jeg kan gøre det næste gang. Jeg vil i hvert fald gerne prøve. I næste video, der får jeg hjælp af nogle mega kloge mennesker, som skal hjælpe jer med nogle af de ting, som I frygter. Og det er blandt andet sådan noget som edderkopper og det at blive drillet i skolen. Og det kan du se, hvis du trykker lige her.